altså, kan I se Lars nogen steder? Det kan altså bare være så sjovt, hvis I bare har set ham 10 eller 20 gange, og jeg overhovedet ikke har set ham. Det er 100 Baby Challenge tid her på Krevit, og jeg håber, at du har glædet dig lige så meget som mig til at skulle med på det her afsnit. Lige nu, der har vi vores teenager, Tilde Scott. Hun er ved at danse her, så snart hun har fået sin dansefærdighed op, så er jeg sikker på, at hun er klar til at blive forfremmet i skolen på mandag. Vi har altså en hel weekend, vi skal have til at gå her. Til gengæld, så har vi en Diana Scott, som er meget, meget tæt på at føde. Hvornår hun præcis ender med at føde, det er der ikke rigtig nogen, der ved, men der står i hvert fald fed om spørgsmålstegn, så jeg håber utrolig meget, at det kan blive det her afsnit. Og måske kunne hun også få skrevet en bog færdig. Det ville være rigtig, rigtig godt for hende, hvis hun blandt andet kunne få noget det. Sovende Vilma her er jeg lidt mere i tvivl om, hvad vi skal gøre med, fordi hvis vi nu får en pige, så er det jo ikke Vilma, der skal være vores næste 100 Baby Challenge deltager mor. Og så skal vi jo på en eller anden måde gøre den baby bedre. Men hvis nu vi ikke får en pige, så er det jo stadigvæk Vilma, der skal være den, i hvert fald indtil nu, og så har jeg faktisk ikke lyst til at gøre Vilma ældre, selvom hun kun mangler lige de her få her for at nå op på niveau 3. Fordi hvis hun skal være 100 Baby Challenge mor, så tænker jeg faktisk, det er en fordel, hvis vi kan få hende op på 5'eren. Så jeg er meget, meget spændt på, hvad det er for nogle babyer, vi får. Det er X-babyer, uanset hvad. Jeg har kun fået et navn til X-babyer, og det er til en pige, så vi må prøve at se, hvad der sker. Diana er gået i gang med at skrive denne her bog, og altså den synes jeg, hun har været i gang med nogle gange, men jeg mener, at vi nulstillede bogen i sidste afsnit, og dermed så er hun altså gået i gang med den forfra. Jeg håber, hun bliver færdig med den. Det er den bog, der hedder Baby Boom, og jeg mener faktisk, at det er en biografi. Diana har lige nu 9 dage tilbage at blive ældre i, og jeg synes altså, at den har været nede på 8 på et tidspunkt. Det bliver så spændende, om vi får 1 eller 2 babyer. Ja. Altså, jeg håber virkelig, du har lyst til at se med og finde ud af, om det er 1 eller 2 babyer, vi skal have. Nu er Tilde i hvert fald meget, meget tæt på at være klar til at blive ældre i forhold til de her danseprocenter. Hun har altså kun 8% tilbage, så er hun simpelthen klar til det. Jeg har selvfølgelig sørget for, at de børn, der kan lave lektier, de skal selvfølgelig lave alle de lektier, de overhovedet kan. Og jeg tænker et eller andet sted også, at det kunne være en ting for ham her, måske at lave et skoleprojekt. Lad os lige prøve at se, hvordan det ser ud. Det ser altså ikke særlig godt ud med hans gennemsnit her. Han har 1 op på 4, men det kunne godt være, at vi kunne finde et skoleprojekt til ham. Det ville jeg bestemt ikke synes var en dårlig ting. Lad os lige bruge det her toilet, og så kunne jeg jo lige se, om han selv har et skoleprojekt. Det har han faktisk ikke. Men kan vi ikke bare låne et skoleprojekt fra en af de andre? Jeg mener, hende her, hun har en del skoleprojekter til at være her. Jeg vil ikke bare låne et her, og så sætte det her ud. Og så kan vi sige, begynd at være forsigtig. Og det var jo så med ham her. Jeg skal lige se, om der er andet, han skal ind på toilettet. Altså, han kunne virkelig også godt bruge noget socialt. Men lad os nu lige prøve at sige, begynd at være forsigtig. Og så kunne det jo være, at vi kunne bruge hende her, når hun vågner en gang. Hov, hvad står der her? Selv dette mesterværk. Yes, yes, vi sælger bare til galleriet. Men så kunne det jo være, når hun på et tidspunkt var færdig med at danse, og det må hun være meget snart, at hun så måske kunne hjælpe sin lillebror med at lave lektier. Hun er op på 3 nu, men var det 4, eller var det 3, hun skulle have den op på? Det var faktisk kun 3. Så kan det jo godt være, at vi lige kan prøve at se, om hun kan hjælpe ham. Ej, hun skal lige have lov til at sove lidt, så det får hun lov til. Okay, Diana, hun er gået i bad nu. Betyder det, at hun er blevet færdig med den bog der? Fordi det synes jeg da ikke lige umiddelbart, at hun gav udtryk for, eller havde hun simpelthen bare ikke lyst til at skrive den færdig. Det er altså altid lidt spændende med de der bøger, synes jeg. Altså, jeg synes ikke umiddelbart, at jeg kan se, at der ligger nogle bog her. Der ligger rigtig, rigtig mange billeder og alt muligt, som børnene har lavet. Men det kan godt være, at den bog der, den bare er totalt lidt ud i forhold til de ting, der er. Jeg kan lige prøve at kigge heroppe, om der er kommet sådan en besked med, at hun er færdig med bogen. Det er der ikke. Okay, men så må vi lige se, hvor godt hun har det. Hun har det jo altså rimelig godt. Har hun måske ødelagt computeren? Altså, det er også nogle gange noget, der sker. Ja, det har hun. Hun har simpelthen ødelagt computeren. Jamen, så må vi jo se, om hun har fingerfærdighed nok til at reparere den. Og så er spørgsmålet, om ikke bare vi skal lade hende reparere dem begge to. Altså, nu skal hun jo helst ikke dø, fordi så går hele challengen jo simpelthen i udu, hvis det er det, vi får hende til. Og jeg synes, hende der Tilde, hun bliver ved med at danse. Det er nok en god idé, at vi har fået gang i det dansegulv der. Men nu skal hun altså også lige have sovet en lille bitte smule. Jeg kan ikke huske, hvor langt Diana hun var med de der færdigheder i forhold til fingerfærdighed.
Fordi hun har jo rimelig... Okay, hun har faktisk op på 6. Det er sådan nogen, okay, jeg mener, det er The Drifter Challenge, så jeg har en, som er meget, meget tæt på at komme op i det højeste med det. Og det er jo Emilia. Så gør vi lige sådan her. Og så er hun godt nok også ved at være rigtig, rigtig sulten, og hun kan altså også få lov til at få rester, når hun lige har repareret den computer og skrevet den bog. Men jeg kunne altså helt ærligt godt tænke mig, at hun bliver færdig med den bog. Og så vil hun gerne lege dukker med en tumling, og det kan hun nok også godt komme til. Der er mange, der sover lige nu, synes jeg. Det ser nærmest ud til, at hele familien de sover, eller også så har de det bare helt vildt dårligt. Lad os lige gå ind i soveværelset og se. Altså klokken er også 00:30 om natten, så det er sådan set okay, hvis de ligger og sover. Ham her, han har det da vist ikke for godt. Fordi han sidder jo og laver lektier. Og det er i virkeligheden ham her, jeg skal over på, fordi altså, han trænger seriøst også til at sove. Skal vi ikke proppe ham ind i en seng herinde sammen med sine andre søskende? Og så kan han jo altid lave det her skoleprojekt færdigt. Han har en hel weekend til det. En anden mulighed, vi har, det var jo også at arbejde lidt på, at Diana hun skulle få et barnebarn mere. Fordi hun sidder her og er ved at skrive. Okay, det gik hun simpelthen i gang med på den der computer nu. Og nu tror jeg altså, der er sandsynlighed for, at hun bliver færdig. Hun vil også gerne læse noget. Jeg ved ikke, om hun kan læse sine egne bøger. Og hun vil gerne købe et stykke legetøj. Og så er der de her høns herude. Dem skal vi altså også gøre noget ved. Det ser helt skidt ud derude. Så der bliver nok for Tilde at gøre, når hun kommer op, tænker jeg. Men lige nu, der lader jeg altså lige hønsene være, og så se, om ikke det vil blive godt nok. Det, jeg var ved at sige med Diana, det var jo altså, at hun mangler jo hernede at få 2 børnebørn mere. Og det kunne da være meget skægt at prøve at give hende de børnebørn. Jeg har også tænkt på, om vi skal have hende til at lave sådan nogle lidt mere mormor-farmor-agtige interesser. Altså lige nu, der er hun jo faktisk kun farmor. Hun er ikke mormor endnu. Men det bliver hun jo i af stor stil, når først vi kommer dertil, at vi skal have en arving til at tage over. Og det kunne faktisk være sjovt at prøve at få en hel masse af hendes børn til at blive gravide i denne her save, inden vi får arvingen til at tage over. Det kunne være mega sjovt. Jeg ved ikke, om hendes børn kan blive kærester og forelsket i nogle af dem, som hun har fået børn med, eller det simpelthen bare siger no-go. Jeg ved ikke, hvordan det er med halvsøskende-raterne. Altså, hvis de nu kun er halvsøskende til en, om man så kan det. Ej, det synes jeg bare, det kunne være mega, mega sjovt. Det må vi prøve og se, om ikke vi kan få leget lidt med, hvis det er. Noget andet, jeg også synes, der var lidt sjovt, det var faktisk de hernede. Prøv at se denne her. Et tykt lag af støv forstærker følelsen af hygge og giver indtryk af et levet liv hjemme hos Diana. Der er hverken for rent eller for beskidt, men lige tilpas. Disse naturlige og hjemlige omgivelser hjælper simmerne med at nærme sig hinanden og bygge forhold, mure sig og føle sig socialt vel tilpasse. Det synes jeg da er mega godt gået. Hvad står der så med denne her baby i 3. semester? Fød om spørgsmålstegn. Jamen, jeg er simpelthen så spændt på det. Helt, helt vildt spændt på det, det er jeg nødt til at sige. Og skal vi ikke bare lige prøve at sætte lidt fart på her, mens Diana hun sidder og skriver? Fordi denne her babyboom-bog, den vil jeg altså mega gerne have udgivet. Så nu bliver hun simpelthen færdig med den. Det er jo fedt, altså. Så når hun også det, inden hun skal have denne her baby, det er super, super godt. Kan vide, hvor lang tid Vilma hun har sovet? Det er altså lige ved, hun vågner her. Og så er hun mega sulten, så vi skal have fundet noget mad frem til hende. Og så skal hun muligvis også på potten. Det kan vi altså lige lade hende gøre først. Og så kan jeg lige tage en tallerken fuld af et eller andet frem til hende. Åben her, og så tager vi bare noget af det her. Og vi kan bare lige sætte den her ind igen. Og så kan vi sige, tag en portion til den her. Jeg tror ikke, det når at blive for gammelt. 2 sådan, der er 5 timer og 0 minutter. Okay, det går nok ikke ret lang tid, så kan det godt være, at jeg skal gøre sådan her. Og så sætte denne her til i stedet for. Jeg tænker faktisk, at hun er så sulten, så jeg bare tager hende op. Hende og Diana kan godt nok ikke nå at spise samtidig. Vi skal altså lige have Diana til at udgive denne her bog, og det er jo altså herude, hun kan gøre det. Nej, der er der altid alle mulige mange ting herude. Hent post, hvad er det for noget post, hun skal hente? Og så tænker jeg, at vi selv udgiver, eller sælger vi til bogudgiver? Når man sælger til udgiver, modtager man en pæn som royalties hver dag, og hvad med denne her? De giver mindre. Ej, så laver vi den her. Prøv lige at vente lidt. For var der ikke også den der med, at vi kunne sende bogmanuskriptet til litteraturavisen? Det vil vi gerne, fordi så kan vi få en pris. Og det, altså det der babyboom, det er jo virkelig det, hun har kunne skrive om, fordi altså det er jo sådan hele hendes liv, alt det her med bare at få babyer hele tiden. Så altså, jeg må indrømme, jeg tror, at det er en bestseller. Det er jeg rimelig sikker på. Vi har aldrig gjort hende til storsælgende forfatter. Det kunne være meget sjovt at få hende til at være det på sin...
på sine gamle dage. Jeg ved ikke, om vi skal gå i gang med den næste generation, så snart vi kommer til det. Kan hun studere den der lidt? Det kunne måske også være meget sjovt. Forhåbentlig bliver litteraturavisen vilde med den nye bog, Diana har skrevet. Man kan kun indsende bøger én gang om ugen, men de giver flere royalties end udgivende bøger. Yes. Det er bare i orden. Det er vi glade nok for. Kan hun så gøre noget andet med den her nu, når hun har studeret, hun kan gøre krav på den? Jamen, det kan vi da godt prøve at gøre. Hvis det skulle gøres noget godt. Og så er spørgsmålet jo, om hun har brug for at sove, eller hun har brug for at komme om til de her høns. Altså, de ligger vel også og sover, når det er nat. Gør de ikke det? Kan hun overhovedet gøre rent i det her hønsehus, når det er nat? Hun kan strø fødder i nærheden. Hun kan samle æg. Hun kan... Kan hun ikke gøre rent? Jo, gør rent i hønsegården. Sådan der. Jeg har nemlig faktisk snydt en lille bitte smule i forhold til det der hønsehus, fordi jeg har snakket en masse mere om, at jeg egentlig ikke synes, at jeg havde fået så mange hønsenavne ind og hanenavne ind, men det er faktisk ikke rigtigt. Jeg tror måske bare, at jeg blev sådan lidt starstruck af, at Beduna hun var kommet med et forslag til, hvad vores høns skulle hedde, fordi vi har faktisk fået nogle navne, og jeg tænker, hun kunne lige prøve at klappe denne her brune hane her, og så kan vi prøve at give den et navn, navngive brun hane, fordi jeg har nemlig fået nogle forslag. Og et af de forslag, jeg har fået til navne til haner, det kunne for eksempel være, at vi kaldte sådan en hane for Ole. Det er jo han, der har foreslået det, og det synes jeg da egentlig er meget godt, så det tænker jeg, det kalder vi den. Og så kan hun også lige gøre noget ved denne her, socialisere med den på en eller anden måde. Hun kan lege med Katja Kluk. Det er jo Bedunas høne hende her, så den skal vi altså virkelig have gjort lidt mere tilfreds. Hvad med denne her? Snak om teknikker til at pushe fjer. Det kunne vi vel godt gøre. Og så er spørgsmålet om den høne, den har. Har den her et navn? Brun høne. Var det det, den var? Brun høne. Vi ser, om jeg kan finde den herovre. Ja, den er her. Lad os lige prøve at se her. Navngive brun høne. Og den kunne vi så for eksempel kalde for, nu skal jeg lige se, der er et forslag her, der hedder Nugget. Det synes jeg er meget sjovt. Det er Agnes, der er kommet med det. Men der er altså stadigvæk plads til, at I kan komme med forslag til de her høns her. Det er der rigeligt med plads til. Jeg ved simpelthen ikke, hvor mange gange vi kan gøre rent inde i det her hønsehus. For jeg synes jo, at der står nu, at det er rent, men jeg synes bare overhovedet ikke, at vores høns de ser særlig rene ud. Det må jeg altså sige. Det synes jeg faktisk overhovedet ikke, de gør. Jeg håber, de får det bedre, når de går ind i hønsehuset igen, fordi lige nu, der synes jeg bare overhovedet ikke, at de har det særlig godt, og det vil jeg jo altså gerne have dem til. Jeg har sagt det før, jeg synes, det er mega svært, det her med at have høns samtidig med, at vi har 100 baby challenge. Nu kommer der en nytårsaften. Har vi ikke haft det én gang? Altså, undskyld mig, var det ikke nytårsaften sidste gang? Og Ulrikke, hun er kommet i en fase. Åh nej, det kan da også være, at jeg skal tage mig lidt af de her børn, inden der kommer babyer igen. Diana, hun vil også gerne have noget havefærdighed, men jeg kan simpelthen ikke huske, om det giver havefærdighed, når hun bare høster planter, eller det betyder, at vi også skal fjerne ukrudt og sådan noget. Og det er jo noget med, at børnene også kan hjælpe med alt det her havearbejde. Og skal man så fortælle en historie om sengelus? Ej, hvor sjovt. Det kan hun da godt få lov til at lave. Der er også en eller anden, der er begyndt at spille klaver. Jeg aner ikke, hvem det er. Det ser ud til at være ham her, der spiller klaver. Altså, jeg synes da måske i stedet for, at han skulle tage og komme på toilettet, fordi det har han brug for. Og så mener jeg, at der var noget med, at han skulle være bedre til at tegne, så vi kan lige få ham til at gøre sådan der. Og så står der noget mad herude. Er det noget, nogen de skal have? Fordi der er godt nok ikke lang tid, til det bliver for derude. Lad os lige se, om der er nogen, der er helt vildt sultne. Det synes jeg ikke, det virker sådan helt vildt meget som om. Så det kan altså godt være, at jeg bare ender med bare at sætte det ind i køleskabet. Det tror jeg, jeg gør. Og nu er der simpelthen en, der har taget det. Det er fint nok. Så lad os lige se på lille Vilma her, hvordan det egentlig ser ud med hendes færdigheder. Altså, jeg tror virkelig, hun er tæt på at være oppe på træeren. Yes, der er hun også. Prøv at se her, 99%. Så den kommer hun helt sikkert op på. Og så er det potte og kommunikation, hun mangler. Og kommunikation, altså det kræver jo bare, at der er en af hendes søskende, der taler det til hende. Moren, hun er stadigvæk ude i haven, og så vil hun gerne lege med dukker. Og ved at det får hun lov til. Fordi det var et af de der mål, hun havde, hun gerne ville.
Sådan her. Skal vi sætte hende til at sætte tumling i videoer? Jeg synes det faktisk ikke. Jeg synes faktisk hellere, at vi skulle prøve at se, om ikke vi kunne få hende her til lige at tale lidt med hende. Hvis vi nu får hende til at give hende et varmt kram og løfte hendes humør. Og læse for tumlingen måske. Og skal hun give hende et boblebad? Ja, det kunne hun vel godt. Altså, hun trænger ikke sådan helt vildt meget til det, men det er altid hyggeligt at få et boblebad. Og så tror jeg altså, at hun måske ender med at blive bedre. Sig mig engang, står hende der bare og snakker? Eller hjælper hun ham med projektet? Fordi hvis hun gør det, det vil godt nok være godt. Og hun snakker bare med ham. Skal hun selv have gjort et eller andet for at blive bedre? Altså, hvis hun havde nogle lektier, hun kunne læse, så ville det være fint. Har hun ikke. Hun har et skoleprojekt her, som hun allerede har lavet. Skal vi så have hende til at lave et mere? Det synes jeg altså ikke nødvendigvis, vi skal. Hvad vil hun så gerne? Hun vil gerne nå niveau 5 i den sociale færdighed. Og hun vil gerne få en nær ven. Altså, vi arbejder jo ikke så meget på de der mål hos børnene. Det er jo sådan lidt, at vi har en hel weekend. Hvad skal vi egentlig få hende til så? Kan hun gøre et eller andet herude i haven på en eller anden måde? For eksempel herude, er hun god nok i logik til det, for er det ikke noget med, at de skal være det? Fortæl historien om sengelus, det er simpelthen det eneste, hun kan gøre. Så får hun altså lov til lige at spille lidt skak, fordi det er altid godt for dem at få de færdigheder op. Så jeg tænker lige, vi sætter hende til her og spille. Jeg smider simpelthen også lige Diana i seng igen, fordi hun er træt, og jeg vil gerne være sikker på, at når hun skal føde, at hun så rent faktisk er klar til det. Det vil være rigtig, rigtig godt. Og hun får gjort en masse sammen med Vilma. Er det herinde, de er? Okay, de sidder simpelthen inde i morens soveværelse. Det er måske sådan lidt underligt, men nu læser hun i hvert fald for hende der, og så kan vi lige prøve at se, om Vilma, hun så rent faktisk har nået de færdigheder, hun skal. Hun mangler en lille smule i potte nu, så det kunne vi jo godt sætte hende til at gøre noget ved bagefter det bad der måske. Så er det jo bare, som det skal være. Og så kan vi jo tage hende her, teenageren, og så kan vi for eksempel sige, at hun skulle give en skødelsesløs rengøring til det der. Og vi kunne sige, at hun skulle hjælpe ham med det her projekt. Altså hun bliver lidt sådan en, der nu bare skal lave alle mulige praktiske ting. Hun kunne også mobbe det her væk. Så har hun nået niveau 3 i mentaliseringen, hende her Ulrike, og betyder det ikke i virkeligheden, at hun godt kan lave forskellige havearbejde? Er det bare mig, der synes, at det burde betyde det? Det kan selvfølgelig også være, fordi vi ikke rigtig har nogle ting, der kan høstes. Jeg synes jo bare, at det herinde, det virker, som om det godt kan høstes. Den kan ikke selv løbe. Hun har ikke nok mental færdighed til det. Så det kan godt være, at de simpelthen skal have endnu højere mental færdighed. Altså, at det er sådan helt op på 4'eren. Og så må vi jo hellere lade hende sidde her ved det her skakbord. Så er det jo et eller andet sted bedre, at hun sidder og øver det. Så bliver der altså lige pruttet det sidste her, sådan at Tilde, sådan at Vilma, hun er klar til at blive ældre, hvis vi får en pige, hedder det. Men det betyder jo altså også, at jeg meget, meget gerne vil have Diana til at føde. Og jeg må da indrømme, jeg synes da også snart, hun burde at føde. Altså jeg synes da, der er stået fed om spørgsmålstegn i rimelig lang tid. Vi får lige moren til at placere denne her i inventarlisten. Så får vi hende til at få rester, og så får vi hende til at lave noget mad. Fordi der skal jo altså være mad til, når de bliver sultne. Og hvad skal hun så lave? Hun kan lave grøntsagsdumpling i en 8'er størrelse. Og jeg tror faktisk ikke, jeg får hende til at tage den portion, der i første omgang. Jeg tror faktisk, jeg får hende til bare at lave det mad. Og så tænker jeg, når hun har gjort det, så kan hun fjerne for derude mad. Og så kan hun simpelthen lave et gourmet-måltid også. Og der tænker jeg, hun laver det her i en 8 portioner størrelse. Det koster hende ikke så meget, fordi hun har nogle af ingredienserne. Og så håber vi ikke, at hun føder i mellemtiden. Hov, hvad ved du nu? Var det det der bad, hun ville give hende, eller hvad? Hvor bærer hun hende hen? Var hun ved at tro, der var en dør ind til badeværelset her, eller hvad? For jeg mener da, jeg har sat hende til, at hun skal give hende et bad. Det er også det, hun gør. Det er altså en rigtig, rigtig god plan at give hende det der bad. Diana, synes vi ikke, at du har fået sovet nok nu? Altså er det ikke bare sådan, at vi gerne vil have dig ud og lave noget mad? Og hvad laver ham her? Så han laver stadigvæk projekt. Jeg har altså lidt svært ved at finde rundt i de drenge der. Ham her, Viggo her, hvordan er det med hans skoleting?
Altså, han skal jo også have en færdighed op på 4. Og jeg mener altså også, det er hans kreativitet, der er det også. Så vi får bare lige ham til at lave noget mere tegning herude. Så kan han også være ude i køkkenet, mens moren, hun ligesom får lavet det der mad. Og det er da også lidt hyggeligt. Ham der, han er på V-sædet, nu kan han det. Når de er der, det er faktisk overhovedet ikke sikkert, han kan det. Skal vi bare tage ham ud? Ej, han fik lige. Ej, han fik godt nok ikke til så meget. Hvad sker der nu? Okay, hun vil til at gøre rent og alt muligt derude. Så tager vi ham altså lige herude og går på toilettet. Fordi det skal han altså have lov til. Det her, det var skoleprojekt lavet af Victor. Det er Victor, vi er på der. Er det ikke det? Jo. Så siger vi placerer i inventarliste, fordi det skal han selvfølgelig have med. Øm og udmattet. Lars sveder og har det elendigt. Er det et tegn på, at han afskyer fitness? Altså, det er ligesom om ham Lars, han stadigvæk er hos os. Jeg må virkelig være blind, for jeg har bare overhovedet ikke set ham. Men jeg tænker faktisk godt, Lars han kan lide fitness. Så det må vi altså lige. Altså, kan I se Lars nogle steder? Det kan også bare være så sjovt, hvis I bare har set ham 10 eller 20 gange, og jeg overhovedet ikke har set ham. Det kunne bare være rigtig, rigtig godt. Så har Diana altså lavet den første portion mad. Og altså, jeg ved godt, vi er ved at være rimelig langt i det her afsnit, men jeg har bare, altså jeg vil for også gerne have en fødsel. Kan det virkelig passe, at vi ikke kan få en fødsel i dag? Det forstår jeg simpelthen ikke, hvis ikke vi kan. Lad os lige se her. Altså, det er stadigvæk fed om blub, blub, blub. Er det ikke det? Jo. Det er vanskeligt, synes jeg. Okay, nu laver hun lige en portion mad mere, eller hvad? Nej, hun fjernede alle de der for dagude med, og det er også okay. Og så laver hun mere mad, fordi det mener jeg altså helt sikkert, at jeg har sat hende til. Ved jeg ikke det? Jo, jeg har sat hende til at lave endnu mere mad. Så vil hun gerne kigge på et kunstværk, og hun vil gerne friske sig op i spejlet, og jamen, der er mange ting, hun gerne vil. Jeg tænker, hun kan lige placere denne her i inventarlisten. Og så er det spørgsmålet, om hun skal hvile igen. Ej, det tror jeg ikke, hun skal. Jeg tænker, hun laver et maleriting. Hun har det jo bare mega godt lige nu, så det vil være det perfekte tidspunkt at få anskaffet sig nogle børn. Vilma er gået i seng igen, og det er sådan set godt nok. Og ham her, han er jo godt og grundigt i gang med at male. Ham her, han vil tale med sin bror, fordi han trænger til lidt socialt. Og det er sådan set også okay. Han har mentalt helt op på niveau 5. Hold da op, det var da alligevel lidt vildt. Skal vi ikke bare få ham til at øve noget nytårsmusik? Så blev de andre lige færdige med det her mad også, og det tager hun en portion af, ikke også? Jo, det gør hun. Det er fint nok, og så er der et køleskab her, der er gået i stykker, og det håber jeg altså, at de andre hun kan få lavet, fordi ellers så bliver det noget rod med deres mad. Så nu håber jeg for en gang skyld ikke, at hun føder lige nu, fordi så kan hun ikke lave køleskab. Det vil også være vildt, hvis vi sætter hende til at lave køleskab, og hun så rent faktisk ikke kommer til at føde, fordi hun dør af det der køleskab. Altså, jeg prøver lige nu at sige reparere. Og så bliver det bare spændende. Altså, jeg ved, at vi startede det her afsnit. Startede vi det midt om natten, eller hvad? Og jeg kan faktisk ikke huske det. Vi har i hvert fald spillet nat, og nu er den 1:30. Yay, hun har fået vejr. Fedt. Ved hvad, så tror jeg altså ikke, hun skal det der. Og jeg tror ikke, hun skal det der, fordi det er ikke ret godt. Men så kunne vi eventuelt få hende til at føde herinde. Hvis vi nu får en lille pige, så skal hun faktisk hedde Senior. Fordi det har Agnes foreslået, at hun skal hedde Senior. Man kan altid komme med babynavnforslag og sådan noget herude. Det er altid det, hvis man tager det bogstav, som jeg kommer til næste gang. Så det vil sige, at næste gang så er det altså Y, hvis vi skal have flere babyer med Diana. Jeg tror, vi starter forfra, hvis vi tager en ny arving. Men nu er det spændende, om vi får en pige overhovedet. Og der er en, der har opnået noget kreativitet der. Det er også rigtig, rigtig godt. Og jeg er så spændt på det her. Det er helt vildt. Så det er noget af en fødsel, den her. Jeg synes, at det går godt nok godt for sig. Diana har lige født en lille pige. Jamen, det er jo dejligt, fordi så kan vi jo også... Så kan vi jo også få opkaldt den efter det, som Agnes hun har ønsket. Og så skal vi heller ikke bekymre os om ikke at få gjort Vilma ældre. Fordi det kan vi så også godt gøre. Lad os se, om der kun kommer en baby, eller vi er heldige, der kommer en mere. Hvor er hun sød, lille Senia. Ej, det er altså også et godt navn, Sen 100 Baby Challenge mor, synes jeg. Navnet Vilma, det var både Birgitte og, hvad hedder det... Og Agnes enige om sidste gang, men det her, det er altså rendyrket Agnes, der har
der har bestemt den her. Og det kan godt være, at mor Diana, hun har helt vildt meget lyst til at lege med dukkehus. Men det kan man altså ikke, når man lige har fået en baby. Så må man altså lige tage sig af den. Jamen, det betyder jo, at i næste afsnit, der skal vi have Vilma gjort ældre. Hun er fuldstændig tip-top klar til det. Det betyder, at vi skal ud og have fundet en mand mere til Diana, for der er faktisk plads til et barn mere. Og så vil jeg rigtig gerne i kommentarfeltet høre, om I har lyst til, at vi skal have Diana til at lave nogle lidt mere bedstemoragtige ting. Det kunne være sådan noget som at strikke og sy broderi og bage. Og prøv lige at skrive, hvis der er et eller andet, I synes, der er mega farm på bedstemoragtigt, som hun skal lave. Tusind tak, fordi du så med på det her afsnit. Kan du have det rigtig, rigtig godt, til vi ses i næste uge. Hej, hej.